så er der endnu en video den her uge. Yes, det kan vi lide. Og som det fremgår af titlen, unboxing. Jeg har shoppet lidt på Beauty Base, så lad os lige få den op, jeg har min saks her. Så jeg går lige et øjeblik, så er jeg klar. Sådan der, så fik jeg den lukket op. Det gik faktisk hurtigt den her gang. Sådan jeg købte tingene på en søndag, og så gik der mindre end en uge, så havde jeg den. Det var så fedt. Nå, hvad skal vi starte med? Jo, lad os starte med den her. Det var en palette. Det er sådan, fordi jeg er medlem i sådan den her Beauty Bay Club, sådan, så får man sådan, man kan få tribe points. Så kan man indløse dem, og det har jeg gjort med den her. Det er sådan, og selvfølgelig en palette. Det er Earthy palette. Og selvfølgelig sådan en 42 color palette. Og den er altså fremgående af billederne, så ser den virkelig lækker ud. Sådan her ser den ud, så lækker, sådan en med jordfarver. Wow! Ja. Har I det set? Så fine grønne farver, og så alle de varme farver hernede, sådan lækker, flot rød. Den skal man passe lidt på med. Den hedder Raw, og ved siden af så har vi Heat. Sådan en rødlig bronze farve hedder, og den er lidt shimmer. Men den måtte jeg lige indløse med de point, jeg havde sparet op. Det har man jo bare at gøre. Den er fin. Der er rigtig mange shimmers i den her, det må jeg nok sige. Hold væk der. De grønne, de er altså også virkelig flotte. Der kan man også lave et rigtig godt look ud af det. Godt. Det var sådan lige den, jeg fik løst. Nå, men jeg har købt lidt godt, og sådan lidt backup, til den vi bevæger os ind til sommer. Så jeg har købt lidt ELF. Jeg har blandt andet købt en CC Cream, Camo Cream. Altså, og det her, det er, hvor står du? Du er found 210 Light. Det, som vi nok kan huske, det her, det er min sommerfarve. Det er min sommerfarve, fordi jeg har den der plan, jeg skal tage med, og det må altså blive en dag, hvor jeg simpelthen siger, nu skal jeg bare gå nok. Så det har jeg købt en backup af, og selvfølgelig de her Camo CC Creams, de har solfaktor 20 i sig, så det er rigtig godt. Jeg har faktisk min vinterfarve på i øjeblikket. Jeg prøver at slide den op. Så det var lige den ene ting, og så har jeg købt en ny powder foundation også, hvor det er ofte den her Camo powder foundation, og den er jo så også i, det er jo så i den farve, der passer til mig, den her Light 205 Neutral. Så er der en backup, den jeg slider selvfølgelig, og min Maybelline op først, inden jeg går i gang med den her, så den kommer bare ned i min herlige, hvad kan man sige, stash, ned i mit herlige stash, min store plastkasse, hvor jeg har faktisk alt min makeup i. Så den er lige bare en backup, den kommer derned. Og så har jeg også købt læbestifter. Og det er så bare Beauty Base eget mærke. Og det her, det er matte læbestifter, og den her, hvad hedder du? Det står der ikke engang på. Den her, det var det gør de med de andre, hvor det er sådan en cream finish. Det er det som matte finish. Den her er i farven gelato. Sådan her. Mand, den er lækker. Sådan. Den ser flot ud. Lad os lave swatches nu, hvor vi er, ikke? Sådan lækker. Sådan, hvad den her hedder, skriver sådan strawberry. Sådan jordbærrød. Ja, altså, det er i hvert fald en jordbærrød. Den har både det lyserøde og det røde i sig. Den duftede faktisk lidt af sådan isagtig, sådan jordbær gelato. Så kommer vi til den næste. Hvad hedder det læbestift? Du hedder Bikini. Det er Bikini. Den har fået en lille dent, kan man se. Også skidt der være med det, kan jeg godt leve med. Den skulle være sådan lidt hen af mere en koralfarve. Orange koral. Ja. Den matcher faktisk lidt min t-shirt. Sådan en orange koral. Som I ved, jeg kan godt lide koral. Jeg har sådan, selvfølgelig også en koral læbestift på i dag. Så kommer vi til den sidste læbestift. Og du hedder Sunset. Det er Sunset. Den er sådan lidt mere, den er sådan lidt mere over en nude coral. Den er mere over en nude coral. Den er. Det, altså I ved, mig og koral, jeg er vild med koral, og så bare den her, hvor vi har sådan en strawberry. Den lækker. Så har vi orange koral, og så en nude koral.
Jeg er dækket ind til sommer. Jeg elsker bare koral. Altså selv min negl er en koralfarve. Jeg elsker bare den farve. Jeg har det efter min mormor. Så ja, det var faktisk bare den lille unboxing. Sådan lidt frisk makeup, lidt til mit stash, og så lidt matte læbestifter her til sommer. Fordi jeg er blevet virkelig glad for By Beauty Bay's egne læbestifter, også fordi de er så lækre. Og også bare det med pigmentet, som vi jo kan se. Lækker. Som vi kan huske, det var Gelato, og så Bikini og Sunset. Yes, dem kommer jeg til. Jeg kommer til at bruge de her farver en del. Jeg ved det. Jeg ved, at jeg kommer til at bruge dem en del. Så ja, det var så min lille unboxing. Så jeg håber, at I nød den, til trods for, at det er en kort video. Og så, ja, så kan I jo selvfølgelig abonnere og kommentere og like på den her video, lige så tosset vil, og så kan I følge mig på alle mine sociale medier. Og så ses vi i min næste video. Ha' det godt så længe. Hej.